Ej, Amalie, det skal jeg ikke. Har du ikke en tus? Au, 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 au. Må jeg gøre? Ej, nu gør det ikke så ondt. Au, jo det gør. Au, Amalie. Det gør det ondt. Au. Så støvet der. Jeg ser, hvor beskidt jeg er. Ja, det er jeg altså også. Det er egentlig sikker på, jeg er. Sjov tatovering, den går forhåbentlig af igen. Au, for... Jeg har ikke sagt det endnu. Au, for... Du var selv udenom det. Og så kom sådan et lille stykke, der hopper af. Hvor er enden på det her? Chris, jeg kan ikke finde enden. Jamen, så må du beholde det på for altid. Ej, oh my god. Det er igen. Det er igen. Det er igen. Ej, hvor er den? Jeg tror, den er her. Men alligevel er jeg lidt bange for, at det ikke er den. Ej, hvordan får vi dig fri? Hvad fanden har du lavet? Hvor gjorde du det? Det ved jeg ikke. Hvor er din ende? Ej, Amalie. Hvor er din ende henne? Det var ikke det, jeg spurgte om. Ikke på den måde. Det var ikke lige. Ej. For helvede, det gør ondt. Nå, ej, ved du, det er bare ærgerligt. Au! Jeg fandt den. Det kan jeg godt høre. Ej, Amalie, du lyder bare som en, der bliver pint. Ej, overlever du? Man kan bare se mærker det på min arm. Ja.